I foråret 2012 blev Aalborg-samarbejdet enige om at lave et projekt for turisme, som skulle være med til at skabe idéudveksling mellem kommunerne. Nomino-projektet blev gennemført som en konkurrence, der skulle kåre den bedste minidestination fra de 3 kommuner i Aalborg-samarbejdet. Hver kommune udvalgte en arbejdsgruppe, der med hjælp fra COVI skulle udvikle og vurdere de mange idéer. Hver destination skulle til sidst skiftevis fremlægge deres idéer for et dommerpanel. Vinderen blev atombunkeren Regan Vest. Direktør for Kombil Rebild Bakker og medlem af Rebild Erhvervsudviklingsråd Mette Bonnerup er ikke i tvivl om, hvad Nomino-projektet har betydet for Rebild Kommune. Der er ingen tvivl om, den føler jeg, den måde det var lagt op på med alle de her intense dage, og folk virkelig blev tvunget til at arbejde sammen, og vi så jo hinanden rigtig meget i de her dage. Og så at der var en gulerod, altså at der var en konkurrence i gang, altså der var et mål. Sådan helt konkret. Det gjorde rigtig meget for, at processen både blev speedet op, og man også fik noget konkret ud af det, fordi tit så er det, når det er udvikling i fritiden og så videre, som det jo tit er, når ildsjæle de mødes, så tager det meget, altså det kan så meget lang tid. Men det der med, at der var en deadline, at der var styring, at der var konsulenter inde og styre processen, så vi var sikre på, at der også var en at hjælpe med at lave det bagliggende arbejde og så videre. Det gjorde jo, at vi nåede mål. Altså, og det var helt klart, at det var aldrig sket, hvis ikke det havde været for Aalborg-samarbejdets Nomino-projekt. Altså det havde været en helt anden udfordring. Nomino-projektet affødte desuden ideen om en række mountainbike-ruter i Rebild og Jammerbugt Kommune. Ideen til udgangspunkt i Rebild Kommunes nye strategi omkring den aktive turisme, hvor man vil udnytte de unikke faciliteter, der er i Rebild og omegn. Ideen kom ikke med i den endelige konkurrence, men den er et eksempel på et projekt, som stadig lever videre, selvom konkurrencen er afsluttet. Det man kan sige, der er det gode ved det, nu det er slut, så alle de projekter, som ikke vandt, de lever jo stadigvæk videre. Altså det er jo ikke sådan, at så har man lagt dem alle sammen i skuffen. At der er jo mange idéer, og bare hele det netværk, som vi fik, fordi vi kendte jo egentlig mange af aktørerne i forvejen, men det gode ved Nomino, det var jo netop, at det var jo ikke kun turismefolk. Der var jo også folk fra Statsskoven, der var kommunens folk fra Plan, Byg og Vej. Altså der var jo mange forskellige interessegrupper samlet, som aldrig har været samlet på den måde før. Så det var det, der var det unikke, og det var det, der var det gode. Og hele det netværk, det har vi jo stadigvæk. Så hvis jeg har brug for noget, så ved jeg jo præcis, hvor jeg skal henvende mig. Og man kan jo hurtigt udveksle idéer. Så det netværk, det synes jeg, altså selvom at det så ikke var vores kommune, som vandt Regan Vest, så synes jeg stadigvæk, at vi har vundet ved, at vi fik hele det netværk på plads. Og det vil vi jo bruge i fremtiden. Plus alle idéerne.